Jamen, jeg skal jo iscenesætte den her historie, som handler om, at en EDC-mæler, han er så glad for byen, han bor i, og gerne vil være en del af byens liv, så han deltager i den her lokale vikingeklub. Og det, vi så gerne vil indledningsvis, det er for folk sat hen til, at det er en Hollywood-film. Det er et rigtigt vikingeslag, man er vidne til. Og så når han så træder ud og fortæller om sin rolle hos EDC, at han er mæler, han er glad for at bo i byen, så bryder man illusionen der. Og ligesom at få det sat op, det er jo det, der er min rolle, kan man sige. Vi har jo cirka 17-20 vikinger i dag og gør godt med. Nu er vi jo nærmest lige startet. Hvad er forventningerne til i dag, Birgit? Det er tårnhøje jo. Fordi vejret er jo, som det er, og settingen er bare så fed, fordi vejret er, som det er. Ja. Og så de der vikinger, sindssygt imponerende, de er jo så gennemført. Det er helt møjligt. Vi sørger for at holde afstanden, så det er sikkert. Man kan se, hvor slaget kommer sådan hele vejen over fra armen. Okay. Så der er ikke nogen små finter og slaget, så man rammer ikke hinanden. Hvor er I vikingerne fra, Anders? Dem har vi fundet efter lang tids leden rundt omkring inde på Nørrebro. Og det er deres eget tøj, siger I? Det er deres eget tøj, og de træner en gang eller to om ugen i en gymnastiksal i kampscener. Jeg hedder Lardo, jeg er skuespiller, medlem af Dansk Skuespilforbund, og ja, jeg har fået rollen her som Carsten, vikinge ejendomsmægler. Men han er en, der er meget, meget begejstret for at hjælpe sit lokalområde og har meldt sig ind i den her vikingeklub. Og hans begejstring er måske lidt højere end hvad hans, hvad skal man sige, evner eller talent er for at slås. Så ja. Og hvad er den største udfordring med den her rolle? Helt klart at have replikker og så slås på samme tid, altså fordi at det ligesom, jeg havde det som om, at det er to forskellige hjernehalvdele, jeg bruger på én gang. Så den var lidt tricky. Prøvede den lidt i går derhjemme, der fik kastet bolde på mig, og det var... Men jeg synes, det er gået godt her i dag. Det er ligesom, det løser sig godt. Hvorfor er der stunt mand på den her, koordinator på den her? Det er fordi, vi har en masse vikinger, der slås, og altså den her gruppe er jo gode til at slås. Må jeg godt prøve at lave et stunt på dig? På mig? Ja. Altså, jeg kunne bare godt, fordi... Skal jeg stille min kraft fremme nu, eller hvad? Altså, så det bare ser ud som om... Det er bare sværere at slå, end det er at reagere. Så hvis vi nu gør det omvendt, at jeg slår dig i maven, du reagerer på at slå i maven, ikke? Du knækker sammen, ikke? Så jeg giver... Det er dig, der stuntmanden. Jamen, prøv at se, du skal se det for. Lige om lidt, du skal se en gang, hvor har du noget her? Det er fint. Jeg har min mave. Det skal du tænke på. Pakker en her, så knækker du sammen på den her. Er du klar? Ja, ikke? Og så herfra, der får du den op, og er du klar? Så lægger vi lyd på bagefter, ikke? Han gjorde det altså rigtigt. Ja, men det er fordi, man får lidt mere realisme i det, ikke? Tusind tak! Jeg er Thorbrand. Men til daglig er jeg ejendomsmægler hos EDC og hedder Carsten. Jeg er med i den lokale vikingklub, fordi den her by er værd at kæmpe for. Og jeg vil gøre alt for at gøre det bedre at bo i. Og et godt sted at tage en bolig. Så lad os stå sammen, venner. Lad os kæmpe sammen. For helvede, Carsten, vi er på samme hold. Carsten er ikke kun ejendomsmægler. Han er også en del af byens liv.